give os 3 gode grunde til at komme her på Ølfestivalen? 3 gode grunde til at komme her? Ja. Ja, det er, at man kan smage en utrolig stor mangfoldighed af forskellige øl. Der er helt utrolig mange slags øl, og der er øl her, som man normalt ikke kan finde så mange andre steder. Så der kan man få udvidet sin horisont inden for ølverdenen. Og dernæst så synes jeg, det er, man kan få en rigtig hyggelig dag og godt socialt samvær. Ja. Og møde en masse nye og spændende mennesker. Ja. Så, ja. Hvad med sådan noget som priser og sådan noget? Er det... Jamen, så er der jo også mulighed for, der er for eksempel mulighed for at melde sig ind i foreningen, mens festivalen er her, og der kan man faktisk spare 50 kroner. Ja. Der er sådan en kampagnepris under festivalen, så det er jo også værd at gå med. Hvorfor skal man komme til næste år til Ølfestivalen? Altså, hvis man har haft en hyggelig og god dag, så synes jeg, at det er en begivenhed, der er værd at gentage. Men også fordi, at der vil helt sikkert også næste år være en masse nye spændende øl, fordi der sker så meget på det danske ølmarked. Der udkommer et sted mellem 500 og 600 nye øl hver år, alene på det danske marked, og dem kan man jo overhovedet ikke nå at smage gennem året, men man kan måske vælge sig nogen ud og sådan en festival her og smage nogle af dem. Vi har de fleste af ølene herude, eller? Ja, de fleste vil være at finde her, ja. Det vil de. Og jævnligt så opstår der jo også nogle små nye bryggerier rundt omkring, så hvis de er repræsenteret her, så kan de også være værd at besøge. Hvor mange år har du været medlem af de her danske ølentusiaster? Og det har jeg været i en 10-11 år eller sådan noget. 10-11-12 år eller sådan noget. Jeg har startet som menig medlem og været af lokalformand i Kolding nu. Det har jeg været i en del år. Og så sidder jeg i landsbestyrelsen også. Okay. Jeg fattede interessen for øl på sådan et forholdsvis tidligt tidspunkt, ja. Inden det gik helt amok, og lige pludselig der var rigtig mange, der interesserede sig for det. Ja. Så det er meget sjovt at have været med fra, ikke helt fra starten, men næsten fra starten af. Altså. Hvornår startede det? Foreningen blev startet i 1998. Okay. Og der var der faktisk ikke andet end at få en pilsner alle steder i Danmark. Okay. Og der var ikke ret mange små bryggerier tilbage. Der var en 14-15 bryggerier tilbage i Danmark i det hele taget. Og nu her gennem de sidste 10 år, der er det jo opstået en masse nye, så nu er vi oppe på over 120 bryggerier i Danmark. Så der er kommet en rigtig god mangfoldighed igen. Så man kan faktisk sige, at Ølfestivalen er med til sådan at holde live i også de små bryggerier rundt omkring i landet, fordi det skaber en eller anden form for interesse. Ja, altså blandt andet Ølfestivalen gør det, ja, hvor de kan promovere sig de forskellige bryggerier. Men der er selvfølgelig også meget andet arbejde, de har gjort for det, men festivalerne her er i hvert fald en del af det. Okay. Jamen, det tror jeg bare, vi siger tak.